Politik er fantastisk stof, fordi der jo er vindere og der er tabere, og spillet om magten er jo et spil, der er nogle gange blodigt og meget helt op i vores ansigter. Der er storhed og der er fald. Det er, man leder jo altid dramatik efter en arena, som er en elementært dramatisk, og det er den politiske arena. Vi har prøvet at bruge mange af de samme greb, som også bliver elementært dramatisk i den virkelige politiske verden, i vores fiktive. Og det er klart, at når skandaler bryder igennem i pressen, når en politiker pludselig bliver beskyldt for noget, som viser sig at være rigtigt, når minister skal fyres i en regering, når en regering pludselig sprænges osv. Det er jo alle sammen elementer, vi kender fra virkeligheden, og dem har vi absolut kastet os over, da vi skrev Borgen i sin tid. Vi elsker jo som dramatikere den store tale. Det kommer man ikke udenom. Retorik betyder rigtig meget. Og det vil sige, at vi har selvfølgelig også i Borgen taget os nogle friheder. Det kan godt være, at den politiske tale ikke altid når sådan en virkelig storladen flyvehøjde i Danmark, fordi vi ligesom har en anden retorisk politisk tradition. Men der har vi altså taget os de friheder i Borgen og bare sagt, nu giver vi los og fyrer den af på med en politisk tale i ny og næ. Fordi det også har vist sig, og det er jo også, hvad vi kan se her under den her konference, når de kloge hoveder fortæller os, hvad er det rent faktisk, der kan flytte stemmer på det her. Den store politiske tale er måske på vej tilbage. Det kunne man ønske sig, i hvert fald når man som dramatiker sidder og følger politik, så er det dejligt nogle gange at se, at tingene får en flyvehøjde. Det gør de jo i USA, det gør de til en vis grad også i England. Det har de måske gjort historisk set lidt mindre i Danmark. Den gode politiske tale skal jo gerne give os en følelse af, det er jo igen et ord, som vi ikke er vant til at bruge så meget i, slet ikke i dansk politisk retorik, patos. Altså det der med, at vi rent faktisk, der skal jo vækkes nogle følelser. Det vil sige, det er lidt de samme værktøjer, vi sidder og arbejder med, når vi skriver dramatik. Der har vi et værktøj, der hedder fascination, og vi har et andet værktøj, der hedder identifikation. Fascinationen, det er ligesom det plotmæssige. Man kan sige, det er teknikaliteterne. Og det skal man passe på med ikke at bruge for meget af. Også når man skriver en politisk tale, så begynder det at blive kedeligt. For meget statistik, for mange tal, for mange grafer, for meget sådan, ja, rent teknisk, man skal forklare folk. Man skal ind og have fat i hjertet på folk, og det er jo identifikationen. Det er også det, vi bruger rigtig meget i dramatikken. Vi skal føle med de her karakterer, så er vi der. Så vil vi tage historien til os. Det, jeg synes, der er problemet, det er, at vi også begynder at indføre nogle discipliner omkring gentagelser, omkring soundbites, omkring, at vi ikke får lov til at tale ud, om at vi forsimpler verden nogle gange. Og det tror jeg rent faktisk er noget, der begynder at bide sig selv i halen. Også fordi vi i de her år oplever i sådan det generelle mediebillede, reality-formatet fylder fantastisk meget på tv, og der tror vi også, at det er virkelighed. Men virkeligheden omkring reality-tv er jo, at fantastisk meget af det er planlagt. Fantastisk meget af det er rent faktisk nærmest manuskriptskrevet på samme niveau, som når vi skriver manuskripter i fiktionens verden. Og det skal det politiske liv nok vare sig for. Jeg synes for eksempel, den dag, hvor valget blev udskrevet her for nylig, oplevede vi den samme sætning blive gentaget af alt for mange politikere, altså selvfølgelig respektive inden for deres partier, men hvor man næsten tænkte, nu må du sige det samme, men på en ny måde. Du må simpelthen gå ind og bruge sproget på en anden måde, fordi vi orker ikke at høre det her. Det kommer næsten til at virke som et slogan for et produkt, og politik skal være mere end et produkt. Det var et ønske, at vi gerne ville forøge den politiske interesse hos dem, der så serien, og derfor valgte vi en idealistisk, til tider nærmest heroisk tone. Fordi det følte vi for, at nogen ligesom tog demokratiet alvorligt og iklædte et dramatisk sprog, som var måske lidt anderledes end altid bare at fremstille politikere som kyniske, magtgale, intrigeramte tosser. Så det havde vi ikke lyst til. Og jeg vil sige, jeg tror egentlig, danskerne gerne vil politik. Jeg tror også, de interesserer sig rigtig meget for politik, og vi er jo meget glade og taknemmelige for, at det lykkes med Borgen at forøge lidt politisk interesse som sådan. Jeg tror til gengæld også, at danskerne også kan gennemskue, når de oplever de her evindelige gentagelser. Jeg tror også, danskerne kan gennemskue, når de oplever professionaliseringen af politikere, som bliver så dygtige, at de simpelthen kan undgå at svare på et relativt klart formuleret direkte spørgsmål, fordi man simpelthen er blevet medietrænet i en grad, så man vælger at starte et andet sted i sin sætning, og nogle gange virker dialogen derfor nærmest absurd. Det tror jeg er med til at forøge politikerleden, og det tror jeg, vi skal væk fra.
vi var jo meget overrasket og dybt taknemmelige og noget benovet over den interesse, vi pludselig kunne se, Borgen fik i udlandet. Det var virkelig ikke det, vi var blevet tudet ørerne fulde af. Altså, vi havde fået at vide, at måske ville svenskerne og nordmændene tage den ud af lidt medlidenhed og broderlig næstekærlighed. Så da udlandet begyndte at interessere sig for Borgen, var vi jo dybt forundrede, fordi vi jo tænkte, det er jo dansk koalitionspolitik. Hvad ved de med det? Men jeg tror, det har noget at gøre med, at karaktererne har et lag af menneskelighed, medmenneskelighed af noget, som er universelt. Jeg tror faktisk også, at det politiske i Borgen, lige når man skræller de der lag af dansk koalitionspolitik af, så beskæftiger det sig egentlig med nogle ret universelle konflikter inden for magtpolitik, altså skandaler, fyringer af ministre, historier, der bryder ud i pressen og pludselig ændrer på meningsmålinger, og tusind ting, som jeg tror, de fleste politiske regimer rundt omkring i verden kan ikke genkende til. Og derfor tror jeg egentlig også, at det politiske kan finde en vis genklang, uanset at det er startet i Danmark for Borgens vedkommende.